du blir den bästa samen I deras liv. Mor, detta ska bli den bästa samen I mitt liv. Fino ikke på noe pjat, bestefar. Mor behøver ikke være bange. Lille Per og jeg, vi skal ha den beste sommeren I hele vores liv. Sammen glædes vi fra den uforskyldte leg. Det dejlig, bestefar! Det dejlig! Og sammen vil vi forske I den dybeste alvor. Bestefar? Jeg kan ikke sove. Ja, det kan ikke jeg heller. Se sådan, lille Per, min dreng. Hvor bestefar har du det? Men bestefar, jeg kan ikke sove. Det kan ikke jeg heller. Efter morgens Vedegaard Hansen Jensen Hanses roman, kommer nogen historie om venskab mellem en lille, lille ring og en gammel, gammel mand. Jeg kan ikke se mig. Skat, det kan ikke jeg heller. Bestefar! Bestefar, oh yeah. Premiere på Vandelsmessodag.